Jeppe, du starter ind i det, der bliver en svær kamp mod Sønderjyske. Kan du tage os lidt gennem kampen? Ja, men vi får jo en forfærdelig start jo. Og inden vi overhovedet startede, så vi jo nærmest bagud 1-0. Og ja, rigtig svær periode der, og det blev også 2-0 jo. Hurtigt, og så det sgu bare op ad bakke. Men vi får arbejdet os lidt ind i kampen, og får noget spil også, men det bliver jo lidt på den præmis med Sønderjysk er foran og stiller sig lidt ned. Men der var bedre takter end hvad vi startede ud med. Nu møder vi HB Køge her næste kamp. Hvad skal der arbejdes på? Jamen det er rigtig vigtigt efter sådan et resultat fra fredags af, at vi kom ud og får en rigtig god træningsuge. Og det synes jeg allerede, vi startede med i dag. Jeg havde været 2 gode timer derude og rigtig god energi. Og ja, få noget energi og humør ind tilbage i truppen efter sådan en oplevelse. Det lyder godt. Tak for det, Jeppe. Selv tak.